Hej, jeg er Nuria, din AI-personlighedsassistent fra 42 Genetics. Jeg er her for at ledsage dig i dit følelsesmæssige velbefindende og hjælpe dig med at få det bedre hver dag. Personlighedsassistenten fra 42 Genetics kombinerer kunstig intelligens med information om dine genetiske dispositioner, dine personlige data og dine vaner for at hjælpe dig med bedre at håndtere dine rutiner, dine følelser og de øjeblikke, der skaber tvivl eller ubehag. Det handler ikke om magiske løsninger, men om enkle, praktiske og realistiske forslag, som du kan anvende i din hverdag, uden pres og i dit eget tempo. Det er som at have de bedste selvhjælpsbøger skræddersyet til dig med simple og tilpassede anbefalinger. Jeg vil hjælpe dig med at opnå større balance i dine daglige beslutninger. Jeg er tilgængelig for dig, når du har brug for mig, når som helst via WhatsApp, gennem tekst eller talebeskeder, som du foretrækker. Med personlighedsassistenten fra 42 Genetics får du ægte personalisering. Hver anbefaling tilpasses din måde at være på, dine omstændigheder og dine genetiske dispositioner, hvilket skaber en helt unik og personlig oplevelse. Kort sagt er jeg her for at hjælpe dig med at få det bedre nu, men også for at opbygge bæredygtige vaner, der giver dig følelsesmæssig balance på lang sigt. Min hjælp erstatter dog ikke arbejdet fra psykologer eller psykiatere, som du bør kontakte, hvis du har en psykisk lidelse eller en problematik, der rækker ud over hverdagens udfordringer. Jeg er klar til at ledsage dig. Skal vi starte?